Jeg er Arne Christensen, 75. Det er kort og godt. Jeg har diabetes 2. Jeg lever med det. Jeg hedder Trine, og jeg er 27. Min opgave som brobygger, det er jo, at jeg støtter de personer, som har behov for en ekstra tryghed i at komme afsted til en sundhedsbesøg. Nå, så bliver det i dag. Skal vi give kram? Ja, selvfølgelig. Det var blodsukker, du skulle have målt. Ja, du vil stikke i fingre. Ja, og se, hvordan det hele det lige ser ud. Det kan være, at vi bare skal gøre os klar. Det kan vi sagtens. Jeg bliver bedre til at kommunikere med vidt forskellige mennesker, som jo kan være i en sårbar situation. Og for nogle personer, så er bare det at skulle tage bussen ned til lægehuset, det er faktisk en rigtig stor omgang. Der kan jeg bedre få forståelse for, hvordan der kan være ulighed i sundhedsvæsenet. Hvordan jeg kan omfavne personen og måske støtte dem på en lidt anden måde, end hvad jeg ellers ville have gjort. Det, at hun er med inden, som sådan en slags støttepædagog, det giver mig en vis tryghed. For jeg husker ikke ret godt. Til august, kan jeg se, der skal du have taget års kontrolsblodprøve. Det, der bliver skrevet ned, det bliver husket. Og ellers har jeg ikke glemt det i det øjeblik, jeg går ud af døren. Altså, jeg elsker jo at få lov til at yde omsorg for personer. Altså, jeg får et kæmpe drive af at få lov til at yde min hjælp. Der er en tid igen lidt senere på sommeren. Og jeg har skrevet tak for i dag. For mig. Det er, at jeg kan støtte dem til at måske at få en god oplevelse.